Hej så alle sammen. Velkommen til en ny video i dag. I dag er vi ude at løbe 3 km, så jeg skal komme med på min tur. Okay. Kommer sikkert nok til at være en ret lang tur, det her. Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Men faktisk skal jeg løbe i dag, og vi løser så fødselsdag. Så kan vi jo få noget tillykke nede i kommentaren. Min lillesøster skriver Freja 10 år. Det vil jeg sætte stor pris på. Så ja, hun fylder 10. Jeg skal holde en stor fødselsdag på hende i dag. Det er meget hyggeligt. Ja. Og vi løber ned mod Bræksted. Og Bræksted, det er sådan et sted, hvor der er sådan en masse gårde, eller hvad man siger. Ja, jeg kan se derhen. Der. Så. Nu løber vi her. Sådan nok en af største gårde i Søvind. Jeg ved det faktisk ikke helt. Og husk lige at gå ned og like, subscribe. I får 5 sekunder til det her. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jeg så, at I nåede det. Og nu ved jeg godt, at de ikke er med i videoen her, men gå lige ned og subscribe til William, eller Minikvist, tror jeg den hedder, hans YouTube-kanal. Og subscribe til Kåre Kvist, Johan, hvor i Vindfald, tror jeg den hedder. Jeg er sgu ikke sikker. Yes. Okay. Og så lå klokken til, hvis I vil have en masse af min content. Skal vi købe det der? Koldt. Okay. Så. Ja, som sagt, der kommer alle mulige fra min familie i dag. Vi har vist 16 voksne, 5 børn, tror jeg. 5. Jeg er ikke sikker. Men vi må håbe, at folk gider at skrive tillykke til min lillesøster nede i kommentaren. Og jeg er ny, så husk at like og subscribe. Det betyder rigtig meget for mig. Og kanalen hedder Tobias Sabo. Jeg startede for 3 uger siden, tror jeg. Jeg har lagt 2 shorts op, og min første lange video kommer nu her. Og jeg kommer til at lægge noget ud hver lørdag. Så det bliver fedt. Og se med til næste lørdag. Der skal jeg vist nok spille kamp. Det skal jeg i morgen. Det kan være, at jeg måske får filmet lidt i morgen. Og jeg er målmand fra Udgård.
13-14 hold. Og nogle gange så er jeg også midtbane, men det er ikke altid. Så, ja, nu kommer der lige en bil her. Og vi skal filme mod Solbjerg i morgen kl. 4 i Solbjerg. Så hvis der er nogen, der sender video, så kan I jo lige komme med ud og se mig spille. Det er faktisk en ret vigtig kamp. Ja. Nu skal vi gerne være på 1 kilometer, tror jeg.